Velkommen til denne præsentation i serien Subnetting Made Easy. Nogle siger, at subnetting er svært. Andre siger, det er let. Ved at følge denne serie vil du også finde ud af, hvor let det egentlig er. I denne præsentation vil vi se på nogle af de grundlæggende definitioner, som skal være på plads for, at man kan forstå, hvor let subnetting egentlig er. Lad os tage udgangspunkt i denne adresse. Vi har adressen 192.168.00/24. Hvad vil det sige, at der står /24? Jo, det betyder, at de første 3 oktetter er netværksbit. Hver oktet er 8 bit, som vi ved. Så 3 gange 8, det giver 24 bit. Så netværksbitten er 24 styks, så må de sidste 8 af de 32 bit, som en IP-adresse består af, være hostbit. Subnetmasken må nødvendigvis så også blive 3 gange 255.0. Så har vi 3 adresser, som vi skal have definitionerne på. Det er netværksadressen, det er hostadressen, og det er broadcastadressen. Hvad er definitionen på en netværksadresse? Det er den lavest mulige adresse på netværket. Og vi husker nok, at vi kan ikke ændre på netværksdelen, så det er kun i hostdelen. Så derfor kunne man også sige det på en anden måde. Det er den laveste mulige adresse, vi kan skrive i hostdelen. Uanset om vi snakker om et major netværk, eller om vi snakker om et subnet. Hvad bliver netværksadressen så? Ja, den laveste adresse, vi kan skrive i hostdelen, er 0. Så 192.168.0.0 er vores netværksadresse. Hvad så med broadcastadressen? Ja, det er så den højest mulige adresse, vi kan skrive på netværket, eller i hostdelen. Og hvad er det højeste, vi kan skrive med 8 bit? Ja, det er 255. Så vores broadcastadresse her bliver 192.168.0.255. Så mangler vi kun hostadresserne. Ja, det er jo så de adresser, der ligger ind midt imellem. Så det må blive fra 1 til 254. Tak fordi du lyttede til denne præsentation om nogle af de grundlæggende definitioner i forbindelse med subnetting.